lavet. Det har også været en lang dag. I har været super gode til at bakke op omkring de andre hold. Der er rigtig mange af jer, der har nogle venner eller bekendt eller familie siddende derinde. Og de skal have dronningens buffet, ikke op, piger? Ja, ikke kedelig leverpostej. En god idé, det er at tænke på, i torsdags, der gik det pissegodt. Hvorfor var det gik godt? Vi er nogle lækre fyre,